Vi har tre forskellige flag til toppen af tårnet. Det ene flag, det er rødgult. Det betyder, at der er livredder på vagt. Det andet flag, det er gult. Det betyder, at du skal udvise særlig opmærksomhed omkring visse forhold på stranden. Og det tredje flag, det er et rødt flag, og der fraråder vi badning helt. Så har vi derudover også to flag, som vi stiller nede på stranden i vandkanten. Det betyder, at det er den zone, hvor livredderne holder øje, og hvor vi gerne vil have, at du bader.